Come on. Hi, sir. Come on. Thank you.
man. Ja. Ja. Nein, nein. So, so. So, Bella. De kan høre dig. Vildbasser, ja. Jeg har garanteret i skålen. Jeg har lige haft med dem. Ja, det har jeg fået. Ligger hun nu flere æg der nok? No.
Så. Yeah. What's up, Bella? Oops. Ja, yeah, du skal også have. Ja, ja.
Oh, sorry. Oh, yeah. Felt du? Yeah. Yeah. Okay. No. So.